at hvis man kigger, altså Superliga og Superliga, vi ligger nummer 3, det er ikke godt nok. Det må vi gøre om i foråret, men hvis du kigger på vores europæiske kampagne indtil videre, så kan det ikke gøres meget bedre, end det vi har leveret indtil da. Og derfor vælger jeg også at tro på, at den kamp i morgen, det er en kæmpe massiv kamp for FC København, for dansk fodbold. Og der kan vi godt se bort fra, når vi går på banen i morgen, at der har været et par haltende resultater i den hjemlige liga. Evet, ilk önce soruyu anlatacağım. Soru şu yöndeydi. Son maçlarda FC Kopenhagen maçlarında hani çok büyük önemi olmadığı için bir de sonuçlar da istediği gibi olmadıkları için hani düşüncelerin ne o yönde olduğunu sordu. Jakob Nistrup'un da cevabı evet, tam istediğimiz sonuçları son maçlarda alamadık. Ama tabii ki lig maçı, kupa maçı bu maç bizim için çok büyük anlamı var. Ve bu maça inanıyorum ki çok iyi hazırlandık ve en iyi şekilde mücadelemizi vereceğiz ve umarım istediğimiz sonuca ulaşabileceğiz. Jeg tror for alle hold, uanset om du hedder FC København eller Galatasaray, så vil det altid være en fordel at spille på hjemmebane, og specielt hvad kan man sige, de europæiske kampe, vi har spillet både den her sæson, men også i mange tidligere sæsoner, der ved vi, at vi kan gøre ondt på alle i parken. Så sådan helt generelt i fodboldsporten, så er det selvfølgelig altid en fordel at spille på hjemmebane. İlk önce soruyu tabii. İç sahada oynayacaksınız. Sizin için ne anlamı var ve bunu nasıl değerlendirebileceksiniz? Jakob Nistrup'un cevabı da evet, tabii ki hangi maç olursa olsun iç sahada her zaman bir fark var ve iç sahada taraftarlarımızla beraber tabii ki de en iyi şekilde oynayabileceğimizi düşünüyoruz. Ve tabii ki de bize bu büyük bir katkı olacak. Yani iç sahada oynamak. Altså, det er det jo ikke jo. Og der er jo to ting i det. Altså en ting er, at der er en modstanders træner, der bevidst forsøger at, kan man sige, ydmyge mine spillere for det hårde arbejde, de lavede i München. Det er en ting. Det er ikke kønt. Noget andet det er, at det åbenbart er en gratis omgang at insinuere, at andre hold i en Champions League turnering ikke gør deres bedste. Og mere er ikke at sige til det. Jeg kan sige, at han ligefrem motiverer mig på den måde. Det er noget, der kommer indenfra. Og alle dem, der er i sport, de ved jo godt, at når du går på banen, så går du på banen for at vinde. Og hvis man kender Bayern München, så gør de også det. Så møder op til ham og ligesom komme med den udtalelse, men det giver mig ikke ekstra motivation. Man kan gå hjem og se, om Manuel Neuer 2 minutter før tid gjorde alt, hvad han kunne, for at vi ikke slapper afsted med 1-0 før. Med 1-0 sejr. Undskyld. Ja, altså spørgsmålet lyder på, at man har synes fra FCK's side, at det Okan Buruk var ude at sige efter Bayern München-kampen kan være respektløst. Men Jakob Nistrup, synes du ikke også selv, at du måske var lidt ude og agere lidt respektløst over for de journalister, der havde sagt tillykke til dig efter kampen, efter 2-2-kampen i Isam? Altså, jeg synes ikke, det skal være et pressemøde, hvor vi sidder og laver overskrifter. Og jeg har stor respekt for den klub, den historie, vi skal møde i morgen, og det hold, vi skal møde i morgen, som jeg synes har udviklet sig flot over de sidste 2 måneder. Men hvis Galatasaray fører 2-0 i morgen med 2 minutter tilbage af kampen, og vi går hen og udligner til 2-2 i næst sidste minut og i sidste minut, går du så hen og siger tillykke til Galatasaray's cheftræner? Bizim Galatasaray'a karşı sonsuza kadar saygımız var.
büyük kulüp olduğunu biliyoruz ve büyük sonuçlara ulaştıklarını da biliyoruz son senelerde. Benim saygım Galatasaray sonsuza kadar büyük. Ama first game that we played in Istanbul would be a key game. We actually at that time thought that it would be a key game to fight for the third position. Now it is that it's both for the second, mainly for the second, but also for the third place. So obviously when we go to Istanbul with the mindset of getting a point of 3, and we think that we after the first 15-20 minutes did a performance that gave us the opportunity to win the game, not just to get a draw, even that it's at a big club as Galatasaray, then of course I was disappointed not to win a game that we had totally under control. 2 minutes to go. I knew that when that game was finished, if we would have won that game, if you take it right now, if we won that game, we would almost have been second already now. So it was in a big disappointment that I said that, and just I know, and I've also read the articles from the journalist after, and if I see him tomorrow, I will give him a big hug. But you don't go to a coach that just lost 2 points 2 minutes before time and say congratulations with the only point. That I think is obvious. With all respect. Altså ved jeg, at han kan løbe alle de meter, det kræver, og han er en blandt mange. Men det handler jo ikke bare om at løbe, altså det handler om at løbe klogt. Og jeg vil sige, at den spiller, der kan løbe bedst og mindst på samme tid, det må være ham, der har gjort det klogest. Men det er klart, hvis du er FC København og skal have en chance for at spille sig videre i Champions League mod Bayern München, Galatasaray og Manchester United, så kræver det jo, at drengene har løbskoene på en gang imellem, og det har de heldigvis ikke noget imod. Og bygge præstationer op i løbet af kampen, sådan så at vi er sikre på, at vi får et godt resultat. Men det er jo at blive ved med at gøre de ting, som vi har gjort hidtil i Champions League. Og igen, så er det at følge den gameplan, som der kommer til at være, og følge, hvad trænerne vil have. Soru şu yöndeydi. Bu gruptan çeşitli senaryolar var. Hem son 16'ya kalabilirsiniz, hem Avrupa Ligi'ne devam edebilirsiniz. Bu yönden bir soru vardı. Lukas Lea. Specielt i anden halvleg. Altså, det vil være dumt andet ikke at vide, hvad kampen står. Altså, det er klart, er vi bagud, så skal vi jo jagte noget på et eller andet tidspunkt. Men jeg tror, at nu sad jeg og så, har jeg set anden halvleg af Galatasaray Manchester United, hvor at Galatasaray skulle forsere noget. Og hvis kampen, altså det vi skal undgå i morgen, og det er over alle 95 minutter, medmindre vi virkelig er presset til at skulle jagte et mål eller to. Vi skal ikke have en åben kamp. Får vi en åben kamp på store områder, så er der ingen tvivl om, at så møder vi en modstander, der er bedre end os. Vi skal have en lukket og kompakt kamp, fordi så øger vi sandsynligheden for, at vi får et godt resultat. Også hvis den står uafgjort. Det kommer ind på så mange ting. Om vi skal have det resultater, om skal vi have en sejr, kan vi bruge en uafgjort. Igen, det kommer ind på, hvordan kampen den ligesom forløber, men det er jo om at ikke åbne op, som Nisa siger, det bliver meget vigtigt, så de kommer til at få de der store afstande at løbe i. Som du måske har været opmærksom på, så har FCK Galatasaray brugt forskellige venstreback på det seneste. Er det noget, du har været særlig opmærksom på? Og tænker du også, det har en betydning for Galatasaray, at de kommer her ned, hvor de for 23 år siden skrev historie ved at vinde UEFA-koppen? Altså uanset hvem Galatasaray spiller, og det uanset med venstreback eller hvilke andre positioner, altså, så er det bare et godt hold. Altså et top europæisk hold, som vi kommer til at have respekt for,
Og selvfølgelig har vi også respekt for, at der er en historie her fra jeres klub, hvor I leverede et fantastisk resultat for rigtig mange år siden. Men I har jo også været på besøg en gang tidligere, hvor vi fik 3 point, og det vil vi jo prøve at gøre igen. Sadece sol bek her pozisyonda çok yetenekli ve güçlü oyunculara sahip ve o yüzden sadece sol beke odaklanmadık. Tarihe gelirsek tabii ki de saygım var tarihe. Burada büyük bir sonuç aldı Galatasaray 2000 yılda UEFA Kupayı aldıları. Ama buraya Galatasaray son geldiğinde 1-0 mağlup olmuştu bize. Ve biz buradan 3 puanla ayrıldık ve yine de onu yapabileceğimizi umuyorum. Emre Kaplan. Selvom man i selvfølgelig har en fordel, at det er på hjemmebane, men som vi også har set ved Bayern München og Manchester United-kampene på udebane for Galatasaray, der har der været en masse tyrkiske fans. Hvad tænker du om det? Og samtidig så vi også spørge dig om, i forhold til den første kamp i Istanbul, hvor målmanden Kamil udtalte sig omkring tilskuerne. Tænker du ikke, at det også var lidt et respektløs udtalelse fra hans side? Jeg tænker, at FC København og alle vores spillere skal have den største respekt for de klubber, vi møder. Og det gælder også i morgen med den historie, som der kommer på besøg. Og det jeg mente med hjemmebane på et generelt punkt, det er, at når du spiller på hjemmebane, så har du som udgangspunkt altid. Altså jeg vil altid hellere spille på hjemmebane end på udebane, fordi sandsynligheden for point er større. Men vi har set, som du også siger, at Galatasaray har spillet nogle rigtig flotte udekampe i Champions League med en fortjent sejr på Old Trafford. Og faktisk også en rigtig, rigtig flot udekamp i München. Men det, at der kommer til at være et fyldt udebaneafsnit, der er vi egentlig bare glade for, at det giver endnu mere intensitet til i forvejen en god stemning i København. Benim için iç saha her zaman bir avantaj. Biz iç sahamızda iyi futbol oynuyoruz. Ve benim için ne olursa olsun iç saha her zaman iç saha maçıdır. Ve bizim için avantaj olacak. Ama şunu da eklemek istiyorum. Galatasaray şu ana kadar deplasmanda çok iyi performans sergiledi. Old Trafford'da 3 puan aldı. Bayern Münih'te de iyi performans sergiledi. O yüzden Galatasaray'ın deplasmanda oynayacak bir kapasiteli takım olduğunu biliyoruz. O yüzden o yönden çok fazla bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Bir de taraftarı sorarsanız, tabii ki de fazla Türk taraftarı da olacak ama bu sadece atmosfere iyi bir katkı yapacağını düşünüyorum. Bir de Kamil konusunda tabii ki de ben her zaman şunu söylüyorum, nerede oynarsak, kimin oynarsak benim oyuncularımdan saygı göstermesini her zaman bekliyorum. Ve bunu da onlara da anlattım. Det er et spørgsmål til dig, Lea. Trapson, at de også var meget aktive inde på Instagram, og det prøvede vi også imod Gala efter kampen. Men igen, det er et folkefærd, som er meget entusiastiske og lever under for fodbold, så jeg tog det ikke så tungt, og det fortalte jeg også til min kone. Selvfølgelig skal man respektere de ting, og ligesom også ens privatliv, men så ligger jeg heller ikke med i det, at jeg bare tror, at de er lidt irriteret over, at de ikke vandt, og så kom man måske med nogle udtalelser, som gjorde, at de blev lidt provokeret, men sådan er fodbold, man giver og tager, og så var der ikke mere i det. Evet, sorumuz şu. Overhovedet ikke. Det er et hold, altså den eneste forskel, jeg synes, der er på Galatasaray nu og i Istanbul, det er, at jeg synes, man kan se, at de har så alle de nye spillere, som de havde hentet ind omkring vores kamp, de er blevet endnu bedre integreret. Det er et hold, der har udviklet sig rigtig, rigtig flot hen over de sidste 2 måneder. Spillestilen er præcis den samme. Klar identitet, de er aggressive i deres pres, de er gode på omstillinger, og så må vi sige, at de 4 forreste spillere, de har noget klasse på absolut øverste niveau. Sorumuz şu yöndeydi. Galatasaray iç sahada ya da deplasmanda farklı bir takım olarak görüyor musunuz? Taktiksel olarak.
Cevabımız şu yöndeydi. Hayır, Galatasaray hem kendi sahasında hem deplasmanda iyi performans sergileyen bir takım. Kaliteli takım. Eğer bir değişiklik gördüğümü sorarsanız son maçtan beri tabii ki de takım olarak daha iyi oynamaya başladılar. Ve bu yönden sadece onu ekleyebilirim. Ama taktiksel olarak ben bir fark fazla görmüyorum. Çok kaliteli takım. Üstelik öndeki oyuncular çok büyük kalitede ve çok büyük güce sahipler. Ama bakarsan Galatasaray çok iyi oynayan takım ve zaten son sonuçlarda gördüğümüz kadar deplasmanda ya da iç sahada çok fark yok ve güçlü bir takımla karşı karşıyayız. Seçecek olsalar Kopenhag hangi oyuncuyu almak isterler? Hvilken spiller fra Galatasaray er den I som frygter mest? Og hvis I kunne vælge en spiller fra Galatasaray, I vil have til FC København, hvilken spiller vil I så vælge? Svar på det første spørgsmål, så synes jeg, de har et godt hold. Og det er det, jeg kommer til at sige. Og i forhold til det sidste, så er jeg meget tilfreds med de spillere, jeg har. Og hvis jeg fik den idé at gå op og banke på min sportsdirektørs dør for at spørge om spiller til Galatasaray, så vil han bede mig om at skrubbe af med det samme. Fordi det har vi slet ikke råd til. Evet, sadece bir oyuncu seçemem Galatasaray'dan, hani en korktuğumuz oyuncudan, çünkü o kadar iyi oyunculara sahip, hani bir oyuncuyu seçemem. Eğer şöyle gelirsek, Galatasaray'dan hangi oyuncuyu Kopenhag'da görmek istersem, işte ben şu an takımımdan çok memnunum. O yüzden hani bir oyuncuyu seçemem. Zaten sportif direktörüme gidersem ve bir tane oyuncu Galatasaray'dan bana getir dersem, bana şey der, çok pahalı, getiremeyiz. Sidste spørgsmål her. Hvis vi kigger på det rent fodboldfagligt, hvor er det så, at I kan gøre ondt på Galatasaray, og også i den første kamp lykkes med at overmatche dem i hvert fald en del af kampen? Ved at give dem et modspil, som de ikke møder i dagligdagen. Og det er sagt med den største respekt for den tyrkiske liga. Men ved at gøre kampen mere lukket, med at gøre rummene mindre, end de spiller i til daglig. Og sådan, altså, en sætning, som spillerne kommer til at høre igen og igen, og det har de hørt i alle Champions League-kampe, vi har spillet, det er lukket kamp, små rum, fordi så er det, at vores kollektiv kan vise sin styrke mod de absolut bedste hold i Europa. Evet. En son ne dedi? En son ne dedi? Training mi vardı? Evet. Kaç gün? Training saat 3'te.